og hvordan I tænker om det at skulle prøve det en dag og sådan noget. Men jeg tænker, at der mangler noget information om, hvad stoffer gør. Fordi at alle taler om alle ryger has, og hvad fanden, vi tager sgu bare en ecstasy, eller hvordan man nu taler i jeres brug, eller jeres, når I bliver lidt ældre måske. Jeg synes, der mangler noget oplysning omkring, hvad det gør. Altså, fordi det er skadeligt. Det er skadeligt, og man dør af det. Altså, det har mega store konsekvenser for både den, der tager stoffer, og for familien, og for venner, og for samfundet generelt. Det er pisse dyrt for samfundet at have så mange afhængige. Så jeg synes, at vi som samfund må gøre noget mere i forhold til, altså for mit vedkommende skulle det være et fag på skoleskemaet, der hedder afhængighed. Fordi altså, der er nogle andre konsekvenser, når det er en stofafhængig, vi taler om. Men hvis det er en alkoholafhængig, er der jo også konsekvenser. Der er jo konsekvenser, uanset hvad problemet er afhængighed.